Epi. Og på banen vil vi også gerne have holdene klar. Kirsten Skjoldskov og Kammer. Epi her. En 8-årig længst efter Sips Duel fra Japan. Og en meddelelse til rytterne på opvarmningen. Start nummer 15, Andreas Holm, kommer til at gå ind imellem start nummer 25 og 26. Det var start nummer 15 i klassen, der rykkes til start imellem start nummer 25 og 26.